Emilies Aftenshow. I dag handler det om møbler. Der findes mange forskellige møbler. Der findes stole. Der findes sofaer. Der findes senge. Senge er min yndlingsmøbel, fordi dem kan man hoppe i. For man får normalt skal ud, når man har været i sofaer. Kan du så komme ned? Tak for i aften. Håber I lader være med at hoppe i sofaer fra nu af. Med at hoppe i sofaer fra nu af.